men det er den større, og der er så gammel træ, og vi har sådan streget vores adresse og hendes fars navn ud. Ja, som lige ved. Og så står der sådan lige der. Nå ja, så står der sådan lige der, hvor den kommer fra. Og den er fra København Nørregade 108. København L. Ja, men jeg har fået lov til at åbne den her pakke her. Det er vi glade for. Så åbner den så lige her, så man lige. Og jeg synes, den er grimmet på en der. Skal I bare smide indpakning, mand? Ej, det minder meget om det der æble, der er. Det er faktisk meget bedre. Og det står også bare donut eat og sådan noget. Ja, og det her, vil du prøve at det? Har du ikke prøvet at mærke det nu, eller? Hvad? Nå, jeg tror, jeg har det her, det var så. Nå, jeg har været der, så tager jeg lige det brød her. Red. Ja, det er for Sanky Island. Det. Ja, og... Og der er om soya sauce, do not eat. Altså, det tager faktisk... Ja, jeg håber, du er det større, ikke? Har du også det? Det er Sanky Island, I love bread, og jeg gad... Jeg kan lige se på det. Jeg synes bare, det synes bare, den er sådan fæsent. Og der er sådan også... Se, man også kan få ikke at gøre den her croissant. Det vil du rigtig gerne have, vil du? Jo, ja, på det. Nå, og så har jeg den her. Æble her. Yes. Og det er også... Hvad er det også for sangria? Det er også en sangria Island apple. Og så er det også med. Det står der ikke. Meget mærkeligt. Men det er det. Det står der sådan på en sensor. Ja, nå, men... Åh, nu vil jeg se indpakning. Du vil se det. Ja, jeg elsker min indpakning her. Det her æble her, det er for sådan lidt der. Vandmelon. Jeg havde ikke lige duftet en vandmelon, men undskyld, men jeg kan bare ikke lige duftet en vandmelon. Det dufter så godt. Det er ikke så godt. Og indpakningen ser bare sådan rigtig, sådan rigtig cute. Og bagpå står der også bare donut i, og så står der også bare det. Det er der større, så du skal også have vandmelon. Nej, så meget. Det her produkt is another food. Please don't take a mouth. Så det er et produkt, men ikke skal spise. Det kan jeg spise. Oh! Og man skal lade være med at putte den. Ej, dufter den der nu. Lad det være endnu cremer. Det er så kage. Kage, ej, stop. Og nu er det godt. Vi starten lige, da jeg ikke havde duft. Så det var bare vores test. Squeezy bagge. Ej, jeg kan være rigtig godt lide den her. Så det har... Appen. Ja, så håber vi meget. I kan lige skrive ind, jeg synes, der er sådan... Ja. Er vi så er vi, hvor den var fra. Nej, det siger vi ikke, men det er linker med ned i beskrivelsen. Ej, det er bare for ciao ciao, og vi linker ned, ikke? Ja, vi linker ned. Vi sætter linker ned.